Værsgo. Hvad? Jens. Hvad? Altså, jeg har sat klassen i opvaskemaskinen. Ja. Ja, de stod derovre. Og det, jeg har bare sådan, det er jo essensen af vores forhold. Vi hjælper hinanden, og tingene er lige fordelt, ikke? Det er vores DNA. Så nu har jeg gjort det her for dig, så du skal gøre noget andet for mig en anden gang.